Hej så alle sammen, og velkommen til. Så er The Lucky Man klar igen, og i dag skal I se på et spil Squatch. Så jeg håber i hvert fald, I har haft en fantastisk weekend, og håber, at I har fået det nyt vejr, så det har været lidt regn med, har været ude for noget frisk luft. Det har jeg, og det synes jeg er rigtig dejligt. Så lidt mere udvildt og klar til at spille. Så vi er i gang nu her med et spil Squatch. Og vi ser, hvordan det går. Men jeg håber i hvert fald, I har nyt weekenden og er klar til en ny uge, som er halvvejs i gang. Og jeg håber i hvert fald på det, og vi ser, hvordan det går her. Jeg håber, at I nyder spillet, gamet. Det vil selvfølgelig så stor pris på, hvis I gjorde det. Vi tager lige hele vejen henad. Og så skulle det være i morgen, der kom en ny sæson i Fortnite. Det bliver spændende at se. Det er spændende at se, hvad der kommer til at ske i den nye sæson. Med det hele. Det håber jeg selvfølgelig også I er. Vi ser her, hvordan det... Skal vi med os mate her? Jeg kan have lige med ægten her. Sådan.
Så må vi lige have vores mate med her. Så vi samler her. Super fedt gået og spillet her. Det er det man kalder teamwork her i min øjne i hvert fald. Virkelig godt kæmpet her. Godt spillet sammen. Lige på den. Og vi er også inde i indkirken, hvilket er mega fedt. Så nu går vi lige en tur mere op her. Der er ikke så spændende. Åh, der er bare noget, der sker hernede under. Og derfra. Ej, damn, det var ringe. Det var godt nok ikke specielt godt. Dårlig ramt, kan man sige. Men jeg håber det går. Vi må ud og have fat i Scheisse! Det går ikke specielt godt her, må man sige. Det er virkelig elendigt spillet. Men vi her op og tage noget.
Vi skal ud og finde en bil, jeg kan have for at redde min mate. Nå, det var ikke et særligt godt spil, men jeg håber, I nød det alligevel. Jeg håber, at I vil like min video og subscribe min kanal. Det vil jeg sætte rigtig, rigtig stor pris på. Og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses igen til endnu et game på et andet tidspunkt. Og at det så vil gå noget bedre end det her. Men tak for denne gang, og vi ses. Hej hej!